Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi snakke lidt om min havetraktor. Så videoen starter her. Og så husk lige at gå ned og like og subscribe, så bliver jeg rigtig glad. Det er jo så havetraktoren. Hvad fanden folk de nu vil kalde den. Det er en 13 her. Det var lygteglasset. Det er en motor med 13 hestekræfter. Ikke så meget der. Så det. Lyset lidt der. Stopist. Ja. Men den lommer. Det står der også der. Så har jeg sgu sådan en blitzer. Som jeg putter derinde. Nu tror jeg sgu lige en lys på. Så driver man sgu også med det lige. Så skal man sætte den derinde. Så har jeg nogle blikben her. Hvad f*** sker? For helvede. Ja, vi prøver lige det. Sådan der. Så er der principblinker. Også bare gøre det der. Så jeg får gøre det med lyset. Så det er jo meget fedt. Så har jeg sådan to her. Sådan to fiduser. Som der nok måske skal ind og sidde. Hvad ja, som nok skal ind og sidde her. Og så vil jeg se en i den anden side. Så det er jo meget fedt. Og så er der ikke så meget andet. Så har jeg en idé. Ja, det gør vi. Gør jeg mig nogen massage? Det skal jeg nok. Så slukker jeg også lige lyset. Så. Han kan jo ikke undgå at lade være med at høre den. Fast. Så gør jeg lige et træk her. Godt i. Nu bliver jeg nok lige lidt rundtosset i. Men det er jo fint. Hvor satan er det veje? Sådan der. Så nu kan jeg lidt godt se. Så satan da. Så tror jeg sgu bare lige blinke den med ind igen. Hold kæft, det er med støv. Tager jeg lige. Ikke om det er til den anden lygte. Ej, det er nok fordi jeg ikke vil lave den fast. Gå lige ind og følg SB Truckspotting på TikTok. Det er vi meget glade for. Sådan der. Og står det. Det bliver en meget kort video. Det er fordi min første video. Jeg ved ikke helt, hvad fanden jeg skal lave. For helvede, det er stadig fladt. Bare ikke sige det til nogen. Ikke sige det. Ja, så den skal sgu da snart have en vask. Jeg vil vise en video, hvor jeg vasker den. Lav en video. Det er en, man aldrig.
ellers for den her video. Og hvis vi ser mere, så skriver jeg bare ned i kommentarerne, hvad jeg skal lave med den, om jeg skal sælge den, om jeg skal købe en ny, eller nu skal. Det skal nok snart sælges. Det skal være en ny, en bedre. Husk at like og subscribe. Og alt det der, man nu gør. Så ses bare i næste video. Morgen.